Hello, and welcome to the Manifestor Only podcast. Today, it's going to be an interesting, different kind of conversation because I will be speaking English, and my guest, Christina, 4/6 Emotional Manifester, she will be speaking Danish. Welcome, Christina. Hej. Hi. Ja. Og så skal jeg vel komme med en præsentation af mig, og så sad jeg lige og koksede lidt, kunne jeg faktisk mærke. Men ja, jeg hedder jo Christine, jeg er 37, jeg er mor til 2 børn, så jeg er uddannet pædagog og coach, og så har jeg bare arbejdet sådan rigtig meget med mindset og unge mennesker de sidste 10 år. Ja, sådan lidt. Det er lidt om, hvem jeg er. Ja. What got you on the path to working, within that spectrum, and how did that path lead you to finding human design? Mm, det kom sådan... Jeg er opvokset i sådan en familie, hvor at mine forældre i forvejen var pædagoger. Min far han arbejdede med unge. Vi boede faktisk også på et bosted på et tidspunkt. Og min mor har også altid arbejdet i børnehave, forskellige ting. Og op igennem, så havde jeg jo egentlig lidt modstand på, at det var den vej, jeg skulle gå. Men det faldt mig så naturligt. Og så kan jeg huske, at jeg stod på et tidspunkt ved en skillevej, og hvor jeg sådan tænkte, okay, alt lige nu er muligt. Så jeg kan faktisk bare gøre, hvad jeg har lyst til. Og så ringede jeg ned til min fars gamle forstander. Han havde sejlet på sådan et kæmpestort tremastet skonnert, sådan et skoleskib. Og jeg kan huske, det var sådan en del af min opvækst at sejle på det der skib, og jeg elskede det. Så jeg ringede derned for ligesom at, hey, kan jeg få lov til at komme ned og arbejde? Og det kunne jeg så, og så startede hele den der rejse med at arbejde med unge. Og så kunne jeg også se, hvor meget at jeg ligesom kunne spejle min historie. Ikke at jeg nogensinde har sagt, ej, det her det er min fortid, for det har jeg aldrig fundet, at det var relevant for dem, hvad jeg havde oplevet. Men jeg kunne genkende, når de sagde nogle ting, eller snakkede om nogle følelser, så kunne jeg jo godt huske, hvordan det var, da min far han drak, eller nogle gange blev utilregnelig. Og så havde jeg jo ikke at sidde og sige, jeg har også oplevet det her, men jeg kunne bare sige, ej, så må du sikkert have haft en følelse af et eller andet. Og så kunne jeg se det landet i dem som om, wow, ja, det var præcis sådan, jeg havde det. Og så startede den rejse, og så blev jeg sådan headhunted til flere forskellige pædagogiske opgaver, hvor det så gik op for mig senere hen, hvor meget jeg sådan ubevidst arbejdede med mindsetet, vejrtrækning. Så det blev en naturlig del for mig også at tage en coachuddannelse og tage pædagoguddannelsen og begynde at arbejde med kulde- og åndedrætssessioner, fordi det var noget, jeg allerede gjorde uden at vide sådan. Så der kom bare noget ekstra viden på det, jeg i forvejen var god til. Ja. Og så førte det så, åbnede der jo så et skillepunkt igen senere i mit liv, da jeg så blev skilt. Og der kunne jeg bare mærke, at jeg havde sådan brug for sådan at starte et helt nyt kapitel. Jeg havde brug for sådan at, det var godt, sætte en streg i sandet og sige, okay, jeg har haft nogle reaktioner, jeg har haft nogle mønstre, jeg har holdt mig selv i en rolle. Både jeg har selv holdt den, men andre holder mig også i en rolle. Så der startede min sådan spirituelle rejse. Jeg skiftede faktisk også navn, fordi at jeg synes, det mest fascinerende i verden er placeboeffekten. At du kan tænke dig rask. Altså, at der er nogen, der formår, så har sindet saftsus med
noget af en power, og det synes jeg er fascinerende. Og, og om det virker eller ej, det man så gør, og er det så spirituelt eller sådan ting. Jeg gider slet ikke engang at tage den diskussion, fordi jeg har det sådan, hvis det er det, der gør, at du tænker, at du kan tillade dig selv at gøre noget, eller ændre noget, eller få det bedre, så er jeg ligeglad med, hvad i verden, hvad du ligesom bruger, der bare får dig derhen, hvor du føler, du skal være. Og så kom jeg jo naturligvis til sådan at høre om human design og sådan ting, og det var bare en kæmpe øjenåbner for mig i hvert fald. Både sådan for mig personligt som menneske, men som mor, men også at der sådan ligesom, der gik noget tid, før jeg sådan koblede det med at tænke over, gud, hvad design har mine børn? Og så se dem i de roller, og der landede der bare sådan, altså det kan jeg huske sådan, jeg følte 10 år, der var sådan, gud, når det er derfor, at hun er sådan, når det er derfor, han er sådan, ej, jeg har egentlig gjort det her helt forkert, fordi min energi manifester, men jeg er også 9'er i grundenergi, som sådan meget hård, der ud over stæverne, og så min datter, der er projekter, og som har brug for hvile. Så og ligesom at kunne se, når vi er mega forskellige i vores energier. Og der gjorde det faktisk lettere for mig at rumme hende, da jeg fandt ud af, hvad hendes energitype var. Så den var, altså det var virkelig en game changer for vores hverdag. Ja. Så det har været rigtig, rigtig spændende. What was it like for you to find out that you were a manifester? Like, what was your process to, did you know that it was like that? You're like, oh yeah, repelling aura, got that. No, or was it like, what the fuck is this? It was more like, what the fuck is this? Og så sådan, til at starte med, så bliver det også sådan gjort sådan lidt, det vil godt lidt romantisk. Sådan, ej, du manifester, det er sådan, det er helt vildt specielt. Sådan, ja, okay, men så du er bare helt vildt god til at få tingene til at ske og sådan noget. Og sådan ting. Ja, okay, men det følte jeg ikke rigtigt, at jeg sådan ligesom kunne bruge til noget. Der gik egentlig lang tid, det er først, da jeg ligesom får fat i din profil egentlig, hvor du laver mange af de her slides, hvor du ligesom sådan meget spot on fortæller, det har den her betydning. Og så var jeg bare sådan, og jeg er glad for, at jeg gerne må bande, men jeg havde sådan, holy fuck, det er jo det, der har været, det er den der skide repelling aura, nu forstår jeg. Nu, altså sådan, det var bare, ja, det var noget af en proces, sådan at gå fra at lære at høre om det, sådan til at finde ud af, hvad filen kan jeg, altså sådan, hvad kan jeg egentlig bruge det her til, og jeg har så mange, altså sådan, jeg har så mange sjove historier med den her sådan aura i forhold til det der med at være manifester, fordi mine veninder, de er også sådan, det er jo godt interesseret i human design og sådan ting, og når man sådan snakker og skilsmisser og ting, der er sket på samme tid, men også sådan arbejdspladser, hvor jeg nogle gange, du ved godt, bare har kunne løbe mod sådan en mur, følte jeg. Altså du ved godt, at jeg stod sådan mig helt alene og en hel personalegruppe over på den anden side. Og jeg havde svært ved sådan i de der processer nogle gange sådan at holde fast i, okay, det er altså ikke mig, der er noget galt med, det er ikke mig, der er skingerne sindssyg, men det var alligevel også sådan enormt ensomt at stå på den der plads helt alene. Og der ville jeg ønske, at jeg dengang havde vidst noget mere om human design, for så tror jeg har grebet tingene anderledes an, men man skal jo ligesom igennem, og man skal have nogle læringer i livet. Men der landte sådan nogle indsigter i, at for eksempel mine veninder siger, at det har altid været lidt sjovt. Jeg tror, du skræmmer folk. Fordi at du er meget selvstændig, og du har det helt okay med, at der ikke er nogen, du ved godt, der ligesom
du hviler så meget i dig selv, i hvem du er, hvad du vil, hvad din holdning er, og du har ikke brug for at være en del af flokken. Og jeg har også altid sådan, at det har egentlig aldrig været noget, jeg sådan rigtig har delt med andre. Men den er netop også, at der er en anden en, der snakker om i forhold til human designers. Det der med, hvorfor manifester føler sig sådan lidt som the lone wolf. Og sådan har jeg altid vokset op, og sådan, jeg har set mig selv som den der lone wolf, men aldrig sådan kunne forstå, hvorfor jeg havde den der følelse, eller sådan, og så alligevel, så synes jeg også, det var mærkeligt, fordi ulven er jo et flokdyr. Men jeg havde det som om, at jeg var den der lone wolf, som skulle gå min egen vej, og det har været utrolig spændende at lære om det her med auraen, fordi så har jeg begyndt at teste den. Okay, sådan, nu har jeg den her viden. Lad mig prøve at se, hvad der sker, altså sådan, hvad der sker, når jeg stiller mig ind i et lokale. Og første gang, jeg sådan virkelig var bevidst om den, det var faktisk til sådan en kæmpe forældremøde op på skolen. Og sådan, det var godt fyldt med mennesker i sådan en kæmpe stor idrætssal. Og så kan jeg sådan se, hvordan at jeg sådan, jeg havde oven i hovedet, så jeg sådan den her sal som sådan et board, og jeg ligesom var den her brik, og så rundt om mig, så var det godt, der var der bare sådan en cirkel, så inden jeg gik hen, så skubbede jeg alle de sådan inden for den der radius af en medie, og så skubbede jeg brikkerne, og det var så sjovt, at jeg kunne ikke lade være med at grine, fordi jeg kunne ikke lade være med at prøve sådan at teste, hvis jeg går herhen, hvad sker der med de her mennesker, så kommer jeg sådan, wow, sådan det var godt, så gik jeg havde min egen interne joke, men det var så fedt at så stå i et lokale, hvor at jeg sådan i min core bare vidste, det er ikke fordi, der er noget galt med mig længere. Altså sådan, jeg vidste bare, jeg er helt okay. Jeg er præcis, hvor jeg skal være. De har den her reaktion på min aura. Det betyder ikke, at jeg er forkert eller noget af det. Men så også at se det der med, at dem, der skal tiltrækkes, bliver tiltrukket. For så kom der 2 hen, og der var kun de 2, der kom og snakkede. Men jeg var okay med, jeg skulle ikke hen og stå og small talk, jeg skulle ikke gå rundt og prøve at gøre alle mulige ting, fordi jeg kunne bare være lige der, hvor jeg skulle være. Og så kom folk til mig. Og det har hjulpet i hvert fald sådan på min sådan selvfølelse i at have den information. Og så har jeg også sådan, her i sommerferien, så skulle vi på sådan en sådan sommerhuslejr, hvor der var en masse børn og en masse forældre. Og der kan jeg huske, at jeg gik hen med den viden, og jeg tænkte, du går bare ind, og så stiller du dig i rummet. Og der kommer dem, der skal komme, og hvis der ikke kommer nogen, så er det sådan, det er din aura, der skal nok være. Og der kom kun én, men vi connected, altså sådan like this, og har også snakket sammen efterfølgende, når vores børn har. Men det har bare været sådan en virkelig brugbar information i, og ikke at være sådan forkert. Eller sådan, man kan ligesom, om det havde om noget at gøre med, om man ikke var en del af flokken, eller sådan, og det har det bare slet ikke. Det er bare, de er ikke min flok. Og den synes jeg er rar at gå med i hovedet. Så det har virkelig, det har været et brugbart værktøj. Og jeg kan også godt se, hvordan jeg tidligere hen har, når jeg har sådan ligesom fortalt om mine idéer, eller vil sætte ting i gang, så er der nogen, der har reageret på det. Og så har jeg ligesom tænkt, nej, men det skal være de her mennesker herover. Det er dem, de vil være bedre at arbejde med. Så der har jeg vil prøve at styre ting, jeg bare slet ikke skulle have. Jeg skulle have reageret på det ene menneske, der sagde, det lyder som en fed idé. Så tror jeg, at der var, så har der været et helt andet udspil. Og der havde jo ikke viden dengang, så det kan jo ikke ændre. Men det kan jeg jo gøre i fremtiden, og det er bare, jeg synes, det giver en meget mere ro, og det giver mig lov til sådan at træde ind i min essens og mit flow, synes jeg, på en helt anden måde. Ja. Hvis det giver mening. Yeah, it does.
It's a lot of, I'm sitting here nodding in recognition. I feel like that process of accepting and really truly seeing what you're speaking to is the mechanics at play, right? I think the first time I really noticed this was maybe a couple years into my experiment with this whole human design experiment. So at least like 3 years ago. And just really being aware, just the awareness that the system brings to our development of self and understanding who we are and how we affect others, especially as manifestors. It's it's a beautiful journey, but I think it's a journey that sometimes gets glossed over as pretty and easy. And would you like to speak to that fact? No, but I was like, totally agree with that one. Undskyld, nej, ja. Men, No, you're good. Ja, det bliver romantiseret. Yeah. Exactly. And I think that romanticizing of any system can be really well, dangerous, first of all, right? It's like this is a system where you're supposed to, well, supposed to is always a strong way to put anything, but what is available is the gift of seeing yourself through this lens. Yeah. And so I'm interested, just to bring this back to your design and being able to see oneself and accept oneself through one's lens. Now, for anybody who can't see your design, which is everybody listening to this podcast, you have a fully defined ego, and you have 3 of the channels, and you have the hanging 21. So you are not only a manifester who has this incredibly, both magnetic but also repelling aura, but then on top of it, you have this ego, which is just, incorporated into this aura experience of just being like, whoa, fuck, here's some ego power. And actually, one of those channels is actually double as well. That transmitter channel is double. And so I think where I want to take this is like, you're a female, but of course you're in Denmark, which we like to look at as a country which is very much, not discriminating against women in that way, and that they are okay with women owning their power. But what has that been like for you? I would love to hear that experience of being a female manifester with a fully defined ego. I think that's the question. Det har været en meget interessant rejse. Jeg voksede op, og det var, for det første så boede vi langt ude på landet. Vi havde ikke nogen bil, vi havde kun mountainbikes. Så du ved godt, jeg var meget sporty, og ret hurtigt så fik jeg lyst til, fordi min far havde spillet professionel fodbold, eller sådan U17, der røg han til Portugal, så du ved godt, han kan alt med en bold. Så vi havde trænet fodbold, så jeg ville også gerne spille fodbold. Og de ville ikke lade mig spille. Til at starte med, så fik jeg lov til at stå ude på sidelinjen, og de ville ikke lade mig komme ind, indtil at der var sådan et random tilfælde, at der var en eller anden situation, der havde gjort, at så var en, der sagde, bare lad hende komme ind. Og så begyndte jeg at spille, og det var, ja, altså, jeg synes, det var enormt svært nogle gange også, fordi at jeg havde den her vrede, og jeg havde det her temperament, og jeg havde den her sådan, du ved godt, altså der bare lige på hårdt, og jeg specielt sådan med retfærdighed, altså sådan, du ved godt, jeg kæmpede, altså så det tændte en ild i mig. Jeg fandt mig ikke i noget som helst. Jeg havde meget, meget stærk retfærdighedssans, da jeg voksede op, og jeg kæmpede virkelig, men jeg kunne godt mærke også, at da jeg så for eksempel kom på efterskole og var en af de eneste piger, der spillede fodbold. Jeg husker den første træning, jeg havde sammen med nogen, der kommer en af dem hen og siger træner, du kan virkelig blive til noget inden for fodbold. Er du sindssyg? Og jeg kunne
det var ikke fordi, jeg var sådan specielt god fodboldspiller som sådan, men jeg havde den sygeste kondition. Jeg kunne løbe solen sort. I 4. klasse løb jeg 10 kilometer på under en time. Men så kom nogle af de større drenge tilbage efter ferie, og der kunne jeg godt mærke, så fik jeg ikke spillet bolden, eller der blev taklet meget grovt, eller sådan, du ved godt. Og så blev jeg bare sådan sat ud. Og det kunne jeg huske, at jeg synes, det var svært at kæmpe imod. Nu når jeg har vokset op og har set de her kvinder, som har gået imod, du ved godt, altså sådan det her med ligestilling og sådan ting, der kan jeg nogle gange godt blive sådan et, jeg ville sgu ønske, at jeg havde holdt ved noget mere, men jeg synes, ja, altså til sidst, der gav op. Altså jeg synes det dræbte alt det sjove i det. Det dræbte, altså sådan, selvom at jeg havde det her med at stå stærkt i mig selv, og du ved, træne hårdt og alle de ting, så var det bare, jeg synes det var meget, meget hårdt, og det til sidst så gav jeg bare op. Altså det gjorde jeg virkelig. Jeg blev sådan, skal det være lige meget? Men når jeg ser tilbage, så vil jeg ønske, at jeg ikke havde gjort det. Fordi det var jo mit liv, det var jo min passion, det var det, jeg havde lyst til. Så jeg skulle bare have været rykket et andet sted hen. Men jeg tror bare, jeg havde sådan en fornemmelse af, at det bliver bare det samme igen, fordi det er hver gang, at jeg sådan, at jeg render ind i det her med, at så skal man kæmpe for, og det der med at være kvinde, og få lov til at kæmpe på lige fod med mænd. Så jeg var ikke lige så badass, som dem, der er forgangsløberne nu, men jeg har en endnu større respekt for de kvinder, der har gået imod systemet, og dem, der har kæmpet for ligestilling, fordi det er virkelig en ensom og lang, sej kamp. Og det har jeg dyb respekt for, fordi altså, selv med min stædighed og med mit, så der kaster jeg bare håndklædet i ringen. Well, what I'm hearing you say, and correct me if I'm wrong, is, these guys that were out on the field who were tackling you, it sounds to me like they were amplifying your defined ego. And I'm just thinking like 70% of the population, no matter gender, is going to amplify your ego. And they're amplifying a fully defined ego. And you're over here like, dude, I'm just trying to have some fun with this competition. Yes, I might want to be best with my 51-25. Yes, I might be very talented with my 48-16. But, let's just figure it out. Yeah. And I could go on and on. So I understand that, thank you for sharing that. It sounds like it was a hard decision to make to step away from that. But I feel like, I feel like just knowing the different ego, because that's one of the centers, having it undefined for me, it's like, it's one of those centers I'm so mentally aware of when I'm around people who have a defined ego, to really get to taste the different kind of defined egos, right? And it's highly interesting to see how I can notice it affect me, and how I can try to like put on this mask of I'm going to be bigger and better. And it's just silly, right? It's just silly. Absolutely. But I highly admire the defined ego. And I think it's, on this podcast, we've talked about some of the misconceptions, but I'd like to take this conversation into the topic of resting as a manifester versus working as a manifester, especially having this ego, which is just like on. And
just knowing mechanically from the ego that the ego needs some time to rest after it's worked. But what does that look like for you? And what has that process been as an undefined sacral of really figuring out when enough work is enough work? Det har været en lang og svær rejse for mig. Fordi der har både været noget, der har både været det der med sådan at opgive de ting, man godt kunne lide, både sådan fodbold og sport og sådan ting, og det tog jo også sin psykiske altså sådan tilstand på mig at gøre det. Det kunne altså på min krop. Og så også fordi, at så var der noget i, og den der energi, den blev kanaliseret ind i arbejde i stedet for. Så jeg kom ind i en uhør høj knokkelenergi. Sådan både ville bevise noget, og sådan i forhold til, hvad jeg var opvokset med, at være en familie, der var meget anderledes end andre. Også har været den her pige, som ville anderledes ting end alle andre, og ikke ville normen, at jeg godt kunne blive til noget. Altså sådan, jeg kunne godt følge samfundets normer om, hvad succes var. Det var hus, det var bil, det var børn, det var sådan, du ved godt, og så skulle man tjene mange penge, og så var det. Og så fik jeg kanaliseret alt det der ind i, så det der sådan skete, det var, at jeg knoklede helt vildt højt, og så kollapsede jeg. Og så knoklede jeg helt vildt højt, og havde, du ved godt, sådan igen 5 jobs på én gang, og så kollapsede jeg. Og jeg ville, du ved godt. Og så var der også andre tidspunkter, hvor at jeg ligesom, at jeg kunne mærke, for eksempel når jeg begyndte at blive headhunted til nogle af de der opgaver med de unge, hvor jeg lige pludselig stod for det selv. Så var det mig og en ung. Så var det mig, der kunne styre energien. Og så fandt jeg ud af det der med, at jeg kunne egentlig godt på meget kort tid få ordnet en masse ting. Men jeg fik gjort det i et andet flow. Og så følte jeg ikke, at du ved godt, at jeg sådan skulle knokle helt ligesom hårdt, som hvis der var nogen. Hvis der var andre med i opgaven, så skulle jeg nærmest præstere det dobbelte af, før jeg følte succes. Så jeg begyndte allerede der at lægge mærke til, at tingene gik 100 gange anderledes og bedre, når jeg fuldstændig selv styrede tingene. Og jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var, men jeg kunne bare mærke, at det skete. Og så at blive sygemeldt et par gange, sådan enten med stress, eller for eksempel ligesom nu, så har jeg haft depression. Der er det virkelig gået op for mig, ligesom at lige inden det skete, så havde jeg også sådan et job, hvor der havde jeg fået lidt kendskab via Human Design, det der med, at jeg havde brug for meget mere hvile. Og der kan jeg huske, at jeg tænkte, det skal jeg huske. Jeg kan godt få tingene til at ske meget hurtigt, men så skal jeg have noget rest. Og så var jeg sådan, hvordan filen får jeg det her rest ind i den her arbejdsdag? Så jeg begyndte sådan at i pauserne til at sige sådan, jeg har ondt i ryggen, jeg ligger mig lige nede på gulvet. Så lå jeg der, og så lukkede jeg øjnene, og så følte jeg, at jeg kunne blunde lidt, eller sådan lidt, men bare sådan det der med at komme ned og ligge, så følte jeg ligesom, at jeg fik hvilet lidt. Og så begyndte jeg at eksperimentere med sådan også det der med, at nogen sagde, jamen vi er helt vildt travlt. Og så, jamen, jeg kommer ikke til at gå hurtigere i dag. Altså jeg går i det her tempo, vi når, hvad vi når. Og var meget sådan bevidst om, at jeg ved godt, at når jeg arbejder, så leverer jeg faktisk ret meget. Så i sådan hele tiden, jeg følte, at du godt stod og hæve igen. Sådan så, ja, men det bliver herhen. Det bliver herhen. Fordi jeg skulle ikke ud hele tiden med den der raket, som jeg gerne ville være på alle områder. Jeg kunne bare mærke, at sådan ligesom, det var min opgave om at ligesom at holde igen, og ligesom under den der energi i, at jeg har altså brug for hvile. Jeg går langsomt. Falkmænd går også langsomt hen til opgaven. Det kommer jeg også til. Jeg skal nok løse det, når jeg er der, og det skal nok få alle de her ting.
Og så begyndte jeg sådan at omstrukturere ting i hverdagen, hvor at der følte jeg, at min manifester iværksætter kom i spil. Så bliver jeg sådan, jamen hvis vi gør sådan her, så får vi faktisk brugt tiden bedre. Og så kunne jeg høre om, og det var også en af de første sådan gange, hvor jeg sådan virkelig øvede mig i, at jeg skal slippe tingene. Der er ligesom generators, der skal tage over. Det er ikke, jeg skal ligesom sætte det i gang. Mm-hmm. Og så er det okay, at jeg skal komme ned. Og hold kæft, hvor havde jeg svært. Jeg kan huske, at jeg sad sådan inde i sådan personalrum, og var bare sådan, lad den ligge. Det er okay, det er dit ego. Du vil bare gerne have dit navn derpå. Er der nogen, der siger, det er Christine, der fandt på det her? Men det er lige meget, fordi universet skal bare have den placeret, den skal bare ud, så er der nogle andre, der skal løbe. Så du har faktisk gjort det, du skal. Så nu skal du bare... så det var fedt at høre, at jeg sad og slykkede en masse ting, og så kunne jeg sådan høre rundt om, hvordan det ligesom begyndte at komme i spil. Og så også det der med, at jeg sådan skulle huske, at jamen, det er et bål, det er de her gløder. Jeg kan ikke styre, hvad det bliver til. Jeg fik det ligesom startet, og så kommer det ud. Så der kom hele den der bevidsthed om at være manifester, og så virkelig sådan at gøre brug af det, og så ligesom prøve at tame mig selv lidt. Men det har været noget af en rejse for mig, det der med ikke at brænde ud, og det har jeg gjort flere gange i livet, og jeg er stadigvæk i en proces med at lære, fordi jeg har fået depressionen af en grund, og det er helt klart, fordi jeg har ikke været tro mod, hvor meget hvile jeg egentlig havde brug for. Så det der med, at jeg kan mærke, at jeg begynder at få det bedre og bedre, fordi at jeg ligesom, der har flere gange også, mens jeg har været sygemeldt, hvor jeg har tænkt, nu skal jeg bare i gang, hvor jeg ligesom igen holder lidt igen til, nej, jeg ved godt, det er dit ego, der gerne vil, du vil gerne ud og præstere, du vil gerne ud, det er, du skal lære, jeg skal lære at vide, at det er okay, at jeg har et andet arbejdsflow, og jeg tror, at hvis man skal sige, at alting sker for en grund, og hvorfor skal man gå ned igennem, jeg tror, at den her depression, jeg går igennem nu, er ligesom min læring i livet til, hvordan jeg føler sådan, at en gang for alle, eller sådan, får jeg ligesom mere styr på sådan, det her med at være tro imod al den hvile, jeg egentlig har brug for, fordi når jeg snakker med både venner og bekendte, så sådan, om den jeg var engang, jeg havde rigtig mange bolde i luften, jeg havde en høj energi, der var altid 100 projekter i gang, og sådan, jamen det skal du nok blive igen. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg ved godt, jeg skal have nogle ting, men jeg tror, hvor læringen ligger i nu, det er, at jeg skal ikke være i det, der, altså sådan, jeg kan ikke leve i det, der giver, det der ingen, der kan, så knækker man. Og jeg skal ikke knække mere, men jeg skal have fundet balancen i det, og det er interessant, og jeg giver mig lov mere og mere til sådan, fordi at jeg har fundet kendskab via Human Design og det der med at have brug for hvile. Jeg giver mig selv lov til at tage et kvarter i løbet af dagen. Jeg giver mig selv lov til at tage 20 minutter, for jeg kan mærke, hvor hurtigt jeg så skifter. Og så kommer vreden heller ikke på samme måde. Og der, altså sådan, du ved godt, det har rigtig mange ringe i vandet. Så jeg er stadigvæk under udvikling, men jeg kan virkelig mærke en kæmpe grundpille i det der med, hvor meget hvile jeg egentlig har brug for, og hvor uhørt vigtigt det er, at vi tager hensyn. Og jeg læste faktisk i dag, den du havde lagt inde på Instagram, den der med både sådan det der med vreden, at hvis du ikke kommer af med den, så bliver du måske syg. Og jeg tror også meget, at min vrede er kommet, fordi jeg gav mig selv lov til at hvile. Så jeg var jo off direction. Altså sådan, ja, hvis det giver mening. It makes a lot of sense. And, you know, just hearing you talk, I'm looking at your chart and I'm just like, well, yeah, you also have that gate 40, which is one of the 3 gates of aloneness.
And it's your personality earth, so it's a part of your incarnation cross, and you know that gate is very much like, okay, I've done my work for the family now, and now I need to just chill. Okay, it's good. Um, but also then having this undefined root, and then being able to not only have the undefined sacral of not knowing when enough is enough, but then the undefined root that's just always trying to get rid of the pressure and always rushing. And it just sounds like you've really come to a place of understanding that that's not how you operate at your best level. And being aware of that is beautiful. And you spoke a little bit about how not resting can bring forth your anger. And I'm really curious, what is, you know, you're an emotional manifestor on top of it. And I think anger perhaps might be a little bit different between the emotional and the splenic manifestor. But what does it look like for you? And how do you, you know, navigate this emotional, internal, mechanical world that us emotional have? Det har, det har jo været en vild rejse igennem livet. Jeg kan jo se de forskellige stadier, jeg også har været igennem, men jeg har jo altid haft en sådan, altså sådan virkelig hissig temperament. Puff, altså sådan hæft, jeg kunne knalde af. Ja, virkelig, virkelig, virkelig meget vrede. Og jeg, altså sådan, så begyndte jeg jo i terapi og alle mulige ting, der sådan blev skilt her for 6 år siden. Og så kom jeg jo også omkring det her body SDS, og det der med traumer, det ligger jo i kroppen, hvilket giver sygt god mening. Men allerede ved min allerførste behandling, uden jeg har fortalt hende noget, så tager hun bare fat ved min lår, så hun bare, hold kæft, hvor har du meget vrede. Og så siger hun, og du har altid brugt det i sport. Du har altid brugt det sådan til ligesom at få dig frem med de her ting. Men det har skulle se pænt ud. Og du har styret det, og du har ville kontrollere det. Og du har... Og så var han bare sådan, og nu skal det bare ud, og det skal ikke være kønt, og du skal sådan ud, og så skal du løbe, og du skal løbe, og du skal løbe. Og så kommer du det der punkt, hvor du begynder, og så trækker du på vreden, og så, du ved godt, og så får den der lige ekstra. Og så skal du videre derud, og så skal du stå derude, hvor det bliver rigtig grimt. Du skal ud og stå og skrige, og gå fuldstændig amok, og jeg sådan, du ved godt, kigger på hende og siger til hende, altså prøv at jeg har børn. Jeg kan sgu da ikke stille mig ud et eller andet sted og råbe og skrige, så bliver det sgu da taget fra mig. Jeg bliver låst op på den sindssyge anstalt. Så siger hun, jamen så ring, så må jeg komme ud og sige, ja, hun har det godt, bare gå videre. Og jeg var sådan, jeg tænkte, har det jo sådan, men jeg kunne godt genkende det. Jeg kunne virkelig godt se det der med, at jeg ikke havde, jeg var kommet igennem livet til et vist punkt, fordi der havde jeg jo haft sporten. Jeg kunne godt se, at jeg har haft fodbolden, jeg har haft alle de her ting, cykling, ridning. Så jeg kunne godt se, at den der energi af vrede var jo ligesom også fået afløb ud i noget andet. Og så, da jeg ligesom dropper de ting, så er der bare kun vrede tilbage. Og så får jeg rigtig svært ved at håndtere det. Og så begynder der traumer, og altså sådan, og så det der med, at jeg kunne bare knalde af på 3 sekunder. Og så synes jeg, at det har været enormt svært at være vred som kvinde. Fordi at vi kvinder skal helst være polerede, søde og pæne. Og der kan man også, altså sådan noget, man får lyst til at snakke ind i hele det her MeToo og alle de her ting med, du ved godt, som om der, du ved godt, det er os, der er noget galt med. Det er kvindernes skyld, du ved godt. Så vi skal, du ved godt, ja, vi skal være glade og høflige og alle de her ting. Og det var jeg bare ikke. Jeg var ikke noget af det, der stod på den liste. Jeg var rasende, og jeg var gal, og jeg havde det der, og du ved godt. Og tit så jeg også, at jeg havde flere drengevenner, end jeg havde pigevenner, for jeg gad ikke det der snider og alt det der. Jeg kunne ikke finde ud af de der mind games. Jeg kunne ikke synes, det var lettere med drengene, fordi også, at når jeg havde vreden, så kunne jeg råbe til dem, du kunne skrige. De kunne godt håndtere. Nogle mænd kunne godt håndtere, at jeg sådan, jeg gik helt amok. Og så var det glemt.
Så var det sådan, ja, og så er det ligesom videre. Men det begyndte at blive rigtig svært, da jeg fik børn. Fordi så var jeg ligesom låst meget af tiden. Både det der med at skulle amme og pusle og tage af og være, og så heller ikke være i et sundt forhold, og så også ende med at blive skilt og stå med to på et år og en på 2 år. Alene, fuldtid nærmest. Så jeg kunne ikke kanalisere energien ud nogle steder. Og så var det svært at have små børn og have vrede. Og der har jeg der har jeg virkelig taget nogle knups og også været meget hård ved mig selv. men når man ligesom, så kommer igen det der med bevidstheden. Okay, så jeg har den her energi. Vrede er bare en energi. Alle følelser er bare følelser. Og alt går over. This too shall pass. Og det gælder jo både for glæde, det gælder for tristhed, det gælder for alle sammen. Så den der accept i, okay, vrede er ikke længere noget, der er mere forkert end glæde. Det har det samme, det har bare et andet udtryk. Okay, så ligesom at få den på plads i hovedet, men så også, jeg har energien i mig, så den kan komme ud på 2 måder. Den kan komme ud i enten raseri, eller den kan komme ud via sport, ved jeg i hvert fald. Så ligesom at finde den ting for mig, hvordan kan jeg lynhurtigt få knaldet den her energi af? Men så købte jeg faktisk en boksebold. Fordi så kunne jeg gå hen og bare hamre på den. Og jeg skulle jo ikke have mere end 2 minutter, for jeg skulle jo bare have energien ud. Så var den ligesom forløst. Så det blev sådan et kæmpe redskab for mig. Også det der med sådan, nogle gange sige til børnene, når jeg kunne bare mærke, at det blev lige for mig. Jeg går lige hurtigt ind i soveværelset, jeg kommer ud igen. Og så gå ind, og så tage en pude, og så skrige ned i den der pude. Og så kunne jeg bare mærke, at du ved godt, den sådan, så var den væk. Eller stå og bokse i den der pude. Og så... Og så kunne jeg mærke, du ved godt, sådan efter nogle slag, så okay, nu er den væk. Og så kunne man gå ud igen og være sådan helt med sunshine. Hej, altså, hvad har du brug for? Nu skal jeg være der. Men jeg kunne bare mærke, at det der med, hvis jeg, eller ligesom jeg snakkede med min psykolog om det der med, at jeg blev bange for den vrede, jeg havde, fordi jeg lige pludselig, da jeg ikke kunne kanalisere den ud i alle mulige steder, opdagede, hvordan den lige pludselig eksploderede, og havde en enorm negativ effekt, både på arbejdspladsen, i forhold, alle mulige steder. Så jeg prøvede jo til sidst, stod jo med den der badebold, for at holde den nede, for den skulle jo for fanden ikke komme op, fordi den var jo bare ikke okay. Og jo mere jeg stod det, så til sidst så hopper det helt, og så eksploderede jeg jo i en anden verden. Så hun var sådan, blev helt sådan, du bliver nødt til at finde en måde at lukke luft ud af den her ballon, lige så stille, sådan så den ikke eksploderer op i hovedet på dig. Så det har virkelig været en rejse, synes jeg. Også igen, det der med, at det bare overhovedet ikke accepteret, synes jeg, at det der med, at kvinder har temperament, så er vi enten nogle kællinger, eller man er mega skrap, eller... Jeg havde det faktisk i dag nede med lægen, hvor jeg sad, hvor vi snakkede om sport, og så er der en mand, der siger, ja, Anja Andersen, hende håndboldstjernen, som var mit helt store idol, der var bare, hun var fandme pissedygtig, hold kæft mand, men hendes temperament, og så kunne jeg bare mærke, lynhurtigt skulle være sådan, siger ja, det var jeg bare pisseglad for, fordi det var fandme fedt som ung kvinde, at vokse op og kigge på hende, og så se, at vrede, det var fandme okay, og at man fik hele tiden at vide, hvis du er for vred, hvis du er på den her måde, så bliver du ikke til noget, så er der ikke nogen, der gider være i nærheden af dig, og bla bla bla. Hun blev den største, der var. Du ved godt, den allerbedste. Og det er jo klart, vrede, passion, det hænger jo også sammen. Men jeg er bare så, du ved godt, det hænger jo stadigvæk langt ud af os, at piger et eller andet sted helst stadigvæk skal være pæne, søde, polerede, og de skal stå for alle de der ting. Det er bare ikke mig. Og jeg kan også mærke, at jeg også nogle gange synes, det er svært, fordi at
min datter har det også. Og jeg kan godt mærke, når den kommer retur den anden vej, og så skal man lige, fordi jeg kan også have en tendens til at sige til hende, nej, det må du ikke, eller sådan skal du ikke være. Hvor jeg sådan lige sådan, jo, gud fanden må du må også godt være vred. Eller sådan, nu kan sige, jeg kan ikke forstå det, siger, jeg er bare helt vildt ked af det og sur i dag. Men det er okay. Sådan har vi alle sammen. Sådan nogle dage har vi. Det er okay. Altså sådan, og det er også derfor sådan det der med, altså sådan, en ting er jo, at man begynder at have de her samtaler om, at glæde, sorg, tristhed og vrede og frygt, det er bare følelser, det er bare hormoner. Men noget andet er at acceptere vores børn og os selv, når vi viser dem. Det er eddermame let nok at sige, ja, selvfølgelig skal vi bare acceptere, at alle er, men vi har stadigvæk som samfund en lang vej endnu i at acceptere vreden hos børn. Altså synes jeg. Yeah, we put a lot of expectations on children to be emotionally stable, but us adults, we aren't. And it mind boggles me when a 2-year-old is having a emotional release in the middle of the store that anybody, I mean, I understand that it comes from a place of shame within the parents, and that's what we need to work on, not the fact that the child is showing their emotions. As long as they're doing it in a way that does not harm themselves or anybody else, that's great. And that's what we want. You know, we adults also have to find our ways of coping, which you've, explained a couple of, like screaming into a pillow and boxing. And one of the best presents ever my husband bought me was a boxing pillow. It is absolutely perfect for manifestor anger. And I can also assume emotional, ego-driven manifestor anger. So yeah, I think it's interesting how our society treats emotions, but I do sense, like your generation and the next really challenging that status quo. It feels like we were coming to a place where a lot of people are, allowing themselves to know that their children's actions don't reflect them necessarily. And that, there's room for these feelings, and they're big, these big feelings in these tiny little people. It's like, hello. Ja. Jeg kan også godt, jeg synes, det er nemlig en rigtig god ting lige at få sagt det der med, det reflekterer ikke, hvem forældrene er, om de er gode eller dårlige, og også, at deres børn er ikke deres forældre. Vi har alle sammen forskellige personligheder, kommer med noget forskelligt. Men jeg kan også godt se, hvordan samfundet er struktureret lige nu, at det heller ikke passer ind. Det er lettere, hvis man gerne vil have former, kasser, tingene skal passe ind i, du skal være en ressource, du skal bidrage med noget, så det er lettere at bare tage diamanten og så slikke den til og så videre. Det kræver noget helt andet at kigge på, hvad mennesker er, og hvad er deres talenter, og så spille det stort. Altså vande det, der skal gro. Okay, her er noget. Løb med den her bold. Og jeg tror, vi er den retning. Jeg kan også godt se, du ved godt, knudepunktet, sådan ting. Men det er også bare, det er ret meget det der med, at man som forældre husker sig selv på, at den der skam, at den skal vi have sluppet, og så skal vi bare, altså sådan, vi skal lære om mere om at træffe beslutninger. Sådan, jeg har mange samtaler med min datter, om jeg siger, du må gerne være vred, du må gerne være sur. Du skal bare vide, at når man er det, så hvis man kalder nogen noget, eller får sagt noget, så de ord
kan blive hængende i lang tid. Og det kan godt have en konsekvens. Det har ikke noget at gøre med, om man må være vred eller ej. Men der er en stor forskel på at kalde nogen en masse ting, og så bare blive vred. Og det er de samtaler, vi skal ind og have om, hvordan er der forskel på at spyde et ord ind i nogen, og om at slå ned i en pude for eksempel. Det er to vidt forskellige måder at håndtere vreden på. Den ene, den håndterer du selv. Den anden, så skaber du måske et traume i den anden. Og at vi skal kunne rumme hinanden og give plads til, at vi alle sammen laver fejl. Men velvidende af, at nogen kan have en anden grænse, end man selv har. Og så kan man, den kan man ikke rykke ved de andres grænser. Så man bliver nødt til ligesom det der med sådan at finde ud af, okay, hvad er det, jeg har? Jeg har den her vrede. Men det er bare vigtigt, hvordan den så får lov til at komme ud og være til stede, uden at den skader andre også. Og den har jeg i hvert fald personligt selv haft svært ved, fordi jeg læste også i en af dine, sad faktisk og kiggede på din side i dag, hvor der er en af dine, hvor du præsenterer dig selv, hvor du siger sådan et eller andet med, at jeg er god til at kommunikere, jeg kan også være venlig, men jeg ved også præcis, hvad jeg skal sige for at såre dig. Og den har jeg selv haft. Jeg har selv haft sådan meget en kontrareaktion. Altså sådan, for at beskytte mig selv, så gik jeg i angreb. Og været meget et eller andet sted intelligent omkring, at jeg vidste, ligesom du skriver der, præcis hvilket ord, hvilket sætning, der vil ramme allerhårdest. Men når du gør det, så ødelægger du også en relation. Det kan du i hvert fald gøre, så kan du gå ind og sætte, for det kan blive et sværd, du sætter lige i brystet på en. Om at tage ansvaret for, at man så gør nogle andre skade ved det. Og så om at få de der overlevelsesmekanismer og sådan traumer, der har, sådan det der med, at man selv kan have traumer og blive trigget, men om hvordan man ikke skal bløde sin egen traumer ud over. Så det der med vrede, det er stadigvæk noget, jeg sådan arbejder med, men jeg giver mig selv plads til, jo mere jeg er bevidst om, okay, jeg skal i hvert fald ud og gå en tur, eller jeg skal ud og løbe lidt, eller jeg skal stå med den her bokspude, så bliver det lettere for mig at navigere i energien. Og det gør, at tingene omkring mig faktisk kommer mere flow og bliver mere bløde. Ja, på sådan, ja. I have a lot of different topics that I could talk to you about, but I feel like that's like a really beautiful place to kind of wrap up this conversation. But before we do, I would like to ask, is there anything you would like to add? It's been really nice hearing your experiences, especially around this anger part where, just again, back to that fully defined ego, which is what I find highly fascinating in your chart. It's like my eyes just go shroom, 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 straight to that thing the whole time. Yeah. But is there anything else you would like to share, something you would like to tell people before we completely wrap up this episode? Nej, jeg tror faktisk, at det skal det kun være sådan noget med, at jeg synes, det er interessant i det her, og ligesom også at dykke ned i overlevelsesinstinkter, kæmp, flygt og frys. Og det har jo selvfølgelig også en betydning for, hvordan du reagerer og beskytter dig selv. Og om at også nogle gange, så skal man jo huske, at ens comfort zone kan jo godt være destruktiv. Og det med, når du så træder ud af den, så føles det, selvom det
det du træder ud i, er faktisk sunde og raske og normale miljøer, kan faktisk føles mere dysfunktionelt, end at eksistere i det, fordi det er din gamle comfort zone. Og hele den der proces om at træde ud af det, den er vild. Fordi så mister du faktisk lidt dit indre kompas, og du kommer til at trække meget på de der overlevelsesinstinkter, og det synes jeg synes både, altså sådan, vrede er en ting i en følelse, men jeg synes, det er vigtigt, at man også begynder at kigge lidt ind på dem, at det måske bare overlevelsesmønster, man reagerer i. Og så havde jeg jo, tror jeg bare også, at så kunne jeg godt lide, fordi vi sad og snakkede om det der med at trække englekort, og jeg har jo trukket nogle, og der er jo sådan den ene. I forgot. We were supposed to do that in the beginning. I'm so sorry. Shit. No. But det har faktisk været lidt sjovt sådan at sidde. Jeg havde de her 2 kort foran, og så sådan have vores samtale i hovedet, og så kigge ned på de her, og så tænke, okay. Fordi du var jo vidne til, at jeg sad og blandede, og der skød bare kort ud, og så var der ligesom de her 2. Og den ene af dem, det hedder Unbound, og det er Release Soul Patterns, Contracts and Past Lives. Så der er jo noget med at ligesom den der bevidsthed om at ligesom release de der gamle mønstre, det tror jeg også, at jeg kan koble lidt op på til de der samfundsnormer. Og så er det den her, det er transformation, and things are changing in a, og så skal du komme med det ord. Cellular. Ja, levels. Deep healing. Og jeg synes, at den her samtale giver talerør for i hvert fald både min egen personlige healing, men jeg tror også, jeg håber også, at der er noget, som andre kan trække på til deres egen healing, og kan spejle sig i min rejse, og om ikke andet så bare det med sådan nysgerrighed på endnu mere med human design, om hvordan vi kan reagere. Hele den der bevidsthed, den åbner bare op for nogle, ligesom du siger, det er mekanismer. Og så er det med, hvordan at vi ligesom har mere forståelse for, hvordan de mekanismer udspiller sig. Og der tror jeg, der er en del healing at hente deri. Ja. Beautiful. So if anybody is listening and they're like, oh my God, I need to work with Christina, how can they find you, and what offerings do you have? Jeg er jo inde på Instagram. Der hedder jeg bare Christine Freja. Og ellers så følger jeg dig, så I kan bare gå ind og kigge. Og så har jeg er jo uddannet coach, så jeg har både coach-sessioner, men det jeg sådan mest er passioneret omkring, det er det her med kulde og åndedræt. Netop fordi hele den der kemiske proces, der sker inde i kroppen, men også om, hvordan at traumer sidder i kroppen, så det er for mig det kropslige, der er, eller det er den der holistiske. Vi skal have kroppen med. Coaching føler jeg ikke kan stå alene længere. Der er rigtig mange redskaber og viden derfra, man kan bruge, men der tænker jeg sådan mere sådan til vaner. Og, så jeg er coaching for mig, det er implementeret mere i det med kulde og åndedræt. Så det er sådan det er den vej, jeg går nu. Mm. Så det er det, man kan booke til, hvis man har lyst. Og ellers er man jo velkommen til os bare at skrive, og i forhold til det her med, at hvis man er mor og sådan har spørgsmål til vrede og håndtering af de her overlevelsesinstinkter, så er jeg. Ja. Beautiful.
Well, thank you so much for coming on this podcast, Christina. It's been such a pleasure to get to know you a little bit more, but just about hearing your journey with the system, but also otherwise. And yeah, just thanks again. Det er mig, der takker. Jeg er virkelig taknemmelig for, at jeg måtte være med.